Efter den portugisiske model, så skal man tilbyde en behandling i stedet for at straffe dem. I stedet for bøden skal de have hjælp. Og de skal have behandling. Vi skal hjælpe dem med at løse de til grundlæggende problemer, de har, som får dem til at ryge. Man står der til en kriminolog, så vil det også have en effekt på flere ting, hvis man helt vælger at... Ja, nu hører de ham sige behandles. Hasmisbror skal behandles. De der konservative mennesker, de tror, at de kan behandle sig ud af alting. Men nu vil jeg gerne lære ham noget. Faktisk hvis man sagde, at han skulle ryge has hver dag, for det sagde systemet, han skulle ryge has hver dag, hvordan ville han så ikke protestere mod systemet, at han skulle ryge has hver dag? For det er præcis den model, vi kan se ud på psykiatrien, at lægerne og alle sammen, de siger, at de ikke må ryge has eller tage stoffer ind på psykiatrien. Men hvad sker der? Det er netop lige præcis det, de så gerne vil, indtage deres stof. Og en legalisering af has med, at man må have det på lommen, ja, det fører bare til, at de unge, de også får det i hænderne. Der er ikke nogen af dem, der kigger på den model, som jeg har udlagt for alle sammen derude. Det vil jeg egentlig bare gerne lige sige, at man kan ikke bare gå ind og behandle sig væk fra alting. Altså, jeg ved ikke, hvad de gak-gak, de der læger der.